lykkelige mennesker i et lukket land. Styret af en ung mand, der er Gud. Den historie fortæller Nordkorea gæster udefra. Can we go there? No. Men overfladen krakelerer. Stop it. Stop shooting. Efter kort tid i landet, hvor virkeligheden overgår fantasien. Jeg er på vej til Pyongyang, hovedstaden i et af verdens værste diktaturer. Jeg håber at se bare et glimt af livet i landet, men jeg er godt klar over, at det bliver svært. Ved ankomsten bliver vores mobiltelefoner og computere tjekket grundigt. Den splinter nye lufthavn giver indtryk af et moderne land. Knap så moderne ser Pyongyang ud, mens vi kører igennem byen. Men det er begrænset, hvor meget vi når at se, inden vi ankommer til hotellet. Det 47 etager høje Yanggakdo Hotel minder mig om en gammel James Bond-film. Det er så om tiden er gået i stå her på hotellet. Hvis nogen skulle få lyst til at forlade hotellet, så er det altså ikke bare noget, man lige gør. Fordi hotellet ligger på en ø i floden, der gennemskærer Pyongyang. Så man kan altså ikke bare gå ud i gaderne og se, hvordan der i virkeligheden ser ud, uden at man har vores værter med os. Jeg har fået visum for at dække en militærparade i anledningen 70-året for Kommunistpartiet. Kim Jong-il, he's our son and our God. Joe fra det nordkoreanske udenrigsministerium er min guide. Han siger, at jeg skal adlyde ham, ligesom jeg skal bære et blåt armbånd, når vi er udenfor. Pyongyang er på mange måder en kulisse med skyskrabere og nybyggeri. For kun indbyggere, der er loyale over for styret, får lov til at bo her. Nordkoreas fattige lever ude på landet. Ifølge FN får 10 millioner nordkoreanere ikke nok mad. I 90'erne døde flere hundrede tusind af sult. Vi bliver kørt ud til en lille park lidt uden for Pyongyang. Faktisk har man lavet miniatyrudgaver af alle de store monumenter her i landet i den her park. Jeg får lov til at interviewe Fang fra Udenrigsministeriet. Et interview, der senere skal give mig store problemer. Fang starter med at sige, at alle nordkoreanere er lykkelige. Look in their face, the young lady over there. Doesn't she look happy? If she was not happy, then she'd be in tears. She'd be crying and you know, there are no unemployed people here. But a lot of people in this country, you must even admit this, don't get enough food. Like North Korea would not be able to feed its own population without help from the UN. This is no secret. So. So you can say there's no unemployment, but there's people starving in North Korea. It's, in my view, so what do you think? I mean, you know, isn't that because of the sanctions? Fang er vred på mig, fordi jeg sagde, at der er folk, som sulter i Nordkorea. Han vil se vores optagelser igennem, og senere på dagen får jeg at vide, at der er problemer med mit pas, som myndighederne har. Jeg skal ikke nødvendigvis regne med at komme hjem som planlagt, siger de til mig. Det er ikke en besked, man vil have i et land som Nordkorea. Nordkorea blev grundlagt efter 2. verdenskrig og den efterfølgende Koreakrig. Den første leder, Kim Il-sung, omdannede landet til totalitært familieforetagende. I dag regerer barnebarnet Kim Jong-un. Og det er netop verdens yngste indehaver af en atombombe, de venter på. Kim Jong-un lægger ikke skjul på, at han har atomvåben.
hvilket er årsagen til sanktionerne imod Nordkorea. Men ellers er det tydeligt, at hæren har set bedre tider. Til gengæld mangler man hverken soldater eller indbyggere, der hylder Kim Jong-un. Jeg har det som, jeg er midt i optagelserne til en film om en stor sekt. Men forestillingen slutter aldrig. Det her er virkelighed. Før alle interview fortæller min guide kilderne, hvad de skal sige. Mens mørket falder på, bliver Kim Jong-un hyldet endnu en gang. Deltagerne i paraden har brugt 3 måneder på at forberede sig, for jer at vide. Nordkorea vil gerne have opmærksomhed dagen i dag. Okay, 1 minute to the live. Og for første gang kan TV-avisen sende direkte fra landet. Jeg har ikke nogen mulighed for selv at vælge, hvem jeg vil tale med. I morgen har jeg for eksempel fået at vide, at jeg skal ud og besøge et delfin-akvarium. Det er jo ikke noget, jeg selv har valgt. En enkelt forkert sætning kan koste nordkoreanerne livet. Flere hundredtusind politiske fanger er i koncentrationslejre, og massehenrettelser er udbredt. Det får vi dog ikke noget at vide om i miniatyrparken, hvor selv en lille fejl udløser skældud. Stop it. Stop shooting. If we shoot our ground leaders in some in bad way, it's forbidden. Okay. Fra et tårn i parken kan jeg se en landsby i horisonten. Who lives, for instance, out there in those buildings? Farmer. Farmers. Yeah. Can we go there? No, because the bus is waiting now, and some there is far from here. I'd rather see that place than dolphins. But dolphins are very beautiful. Dolphin. Yeah. Dolphin. Yeah. Tilbage på hotellet ved jeg godt, at vi har problemer, fordi jeg sagde, at folk sulter i Nordkorea. Vi bliver udelukket fra en koncert samme aften. Den officielle begrundelse er fortsat, at der er noget galt med mit pas. Det her, det er jo måden, hvorpå de i virkeligheden kan sige selv til udlændingen, at her går grænsen. Nu skal du ikke stille flere spørgsmål om livet her i Nordkorea. Jeg tager derfor med til det kommunistiske delfinshow for at vise velvilje over for mine værter. Her kan selv delfinerne regne. Efter sigende skulle Kim Jong-un være delfinfan, og derfor har han postet millioner ind i byggeriet. På vej tilbage får vi endelig lov til at se en lille smule hverdagsliv foran et stort monument for partiet. Men vi må ikke tale med forbipasserende eller krydse gaden. Og vi må kun være her i 15 minutter. Det er endnu ikke afklaret, om jeg får lov til at rejse hjem næste dag. Men til min store overraskelse får vi lov til at gå på restaurant sammen med vores kollegaer fra Norsk TV og guiderne. Vi er de eneste gæster på restauranten, hvor strømmen hele tiden går. Til gengæld mangler der hverken mad eller risbrændevin. Min værter insisterer på, at vi skal drikke igennem. Jeg synes ikke, at jeg har noget valg. Mens vi alle bliver fuldere og fuldere, ved jeg stadig ikke, om jeg får lov til at rejse ud af Nordkorea næste dag. Under middagen får jeg at vide, at mine spørgsmål har gjort dem mistænksomme. De siger, at de har brugt lang tid på at undersøge min baggrund. Men det er så, om alkoholen hjælper på konflikten.
næste morgen er min guider væsentligt mildere stemt efter aftenens fest. Jeg får at vide, at der ikke længere er problemer med mit pas. Styret vil altså nu tillade, at jeg forlader landet. Vi kører for sidste gang igennem Pyongyang ud til lufthavnen. Herude får jeg endelig mit pas udleveret og min frihed tilbage. Det samme kan man ikke sige om 25 millioner nordkoreanere.